Det var en riffel som den her, en 27-årig nordjyde, forsøgte at købe på det mørke internet. Han er nu tiltalt for at planlægge et masseskyderi på flere skoler og uddannelsesinstitutioner i Nord- og Østjylland. Men nordjyden har brugt internettet til andet end at bestille skydevåben. Han har nemlig også været ret aktiv på kvindehadske fora. Altså online-fællesskaber, hvor såkaldte incels mødes. Men hvad er en incel? Incel er en forkortelse for involuntary celibate, altså ufrivilligt celibat. Det refererer til et internetfællesskab af mænd, der er frustreret over ikke at kunne få sex med kvinder. Begrebet stammer fra 90'erne, men kom for alvor på folks læber i 2014. Elliot Roger here. Det amerikanske Elliot Roger dræbte 6 personer i staten Californien. Dagen inden skyderiet uploadede han en video til YouTube, hvor han udtrykte et inderligt had til de kvinder, der gennem årene havde afvist ham seksuelt. I don't know why you girls aren't attracted to me, but I will punish you all for it. Men Elliot Roger er ikke den eneste incel, der har begået mord. Come on, get down. Og truslen fra de kvindehadske mænd er ifølge politiets efterretningstjeneste nu så høj, at de er med i deres terrorrapport fra 2021. Det vi kan sige generelt om incel-miljøet, det er, at der eksisterer et ekstremt kvindehad. Det her er Christian Skedrup. Han er digital analytiker i foreningen Digitalt Ansvar. Og noget af det, jeg laver her, det er, at jeg afdækker nogle af internettets skyggesider. Incels mødes på nettet. Her skriver de med andre mænd, der ligesom dem selv har svært ved at få kærlighed og sex fra kvinder. Og derfor nærer et ekstremt had til det modsatte køn. Det her kvindehad, det er opstået, fordi de her incels mener, at det er umuligt for dem at score piger. De fleste af os vil leve et helt liv uden at gå på date og uden at kysse en pige. Og ja, sex er helt ud af vores liga. Og når først mændene ender på et incel-forum, så risikerer de at blive udsat for en hardcore radikaliseringsproces. Ifølge Christian Skedrup, så starter det for eksempel med, at man som ung mand har problemer med at få kontakt til det modsatte køn. Det kan være, når han er i byen. Så går han hjem og går på YouTube eller på Google og søger efter how to pick up girls, altså hvordan kan jeg score piger. Det kan være fra det, vi kender som pick-up artist-universet. Pick-up art er et begreb, der bruges om nogle konkrete teknikker, der skal overtale kvinder til at tage på date eller dyrke sex med dig. Yeah. Efter at have lært de nye teknikker, så tager han måske igen i byen med et nyt håb om at score en pige. Men det fungerer ikke. Så går han hjem igen, måske endnu mere bedrøvet end før, og prøver at finde frem til nogle fora, hvor han kan få noget hjælp til det her. Og det er altså her, det kan gå fra en uskyldig YouTube-søgning til noget mere alvorligt. Hvis man har et online-fællesskab, hvor der eksisterer en masse folk, der har de samme idéer, de samme ideologier, jamen så fungerer det som et ekkokammer i virkeligheden. Så vil det være lettere for de her personer at rette det her had mod en anden gruppe end dem selv. I online incel-fællesskaber, der bruges der tit et helt særligt sprog. Det kan være sammentrækninger af ord, forkortelser eller selvopfundne begreber. Er femøjs egentlig bedre end andre objekter som stole og toiletter? For eksempel, jamen så taler de om femøjts, som er en sammentrækning af female og androids. De vil simpelthen ikke anerkende de her folk som mennesker. Kvinder betegnes altså som en slags robotter, der efterligner mennesker og er programmeret til at opføre sig på en bestemt måde. Everything I say was programmed into me by my creators. Og så er der et begreb, der går igen på de her fora. I incel-universet, der eksisterer der en idé om, at der findes en rød pille og en blå pille. Måske ringer der en klokke. Det er nemlig fra filmen The Matrix, at ideen om de to piller stammer fra. Tag den blå pille og forbliv i lykkelig uvidenhed. Eller den røde, der vil vise dig den skinbarlige sandhed. Den røde pille kan du tage, og så finde ud af, at det faktisk ikke er din egen skyld, at du ikke kan score. Men det er samfundets, og måske i særdeleshed kvinder og pigers skyld, at du ikke kan score. Men i modsætning til The Matrix, taler incels også om en tredje pille. Nemlig den sorte. At være blackpilled betyder, at man er overbevist om, at man kun med det rigtige udseende kan få sex. Oh, you popular kids. You've never accepted me. Now you all pay for it. Incels bruger ofte en 1-10 skala til både at bedømme hinanden og andre uden for deres miljø. Såkaldte normies. Der findes sågar selvopfundne ord til at beskrive en smuk mand eller kvinde.
I incel-verdenen, jamen der taler de om chats og stasis. Det er to forskellige måder, de beskriver henholdsvis den ideelle kvinde og den ideelle mand på. Well, this is my last video. Da den selverklærede incel Elliot Rodger i 2014 skød og dræbte 6 personer i USA, blev han af andre incels hyldet for sine gerninger. Han betegnes af nogen som kongen af incels. Tidligere massemordere og skoleskydere, seriemordere sågar, jamen de bliver sat op på en pedestal, og de bliver faktisk forgudet og set som en form for profeter for nogle af de her incels. Det kunne ses, da kanadiske Alec Manassian 4 år senere kørte en varevogn ned gennem en befærdet gade i Toronto. Han slog 10 mennesker ihjel. 8 af dem var kvinder. I was thinking that it was a time that I stood up to the Chads and Stacys. Kort for inden det her angreb, jamen der havde han skrevet en Facebook-opdatering, hvor i han blandt andet gav en shout-out til en af de her profeter, eller en af dem, de ser som profeter, netop Elliot Rodgers, som tidligere havde lavet et angreb. Det er svært at sige, hvor mange incels der er i Danmark. Det skyldes især, at mændene registrerer sig under anonyme brugernavne. Men én ting ved vi. Jamen det er, at incel-bevægelsen er blevet karakteriseret som en potentiel terrortrussel, både af PET, men også af Europol. Og selvom det ikke lykkedes den 27-årige nordjyde at udføre de planer, han er tiltalt for, så har incel-angreb i udlandet altså gjort, at det nu også er en trussel, der bliver taget alvorligt herhjemme i Danmark.